Jeg vil gerne prøve at forklare den her opgave, jeg har lavet. Den hedder bilbudget, og det er lineære funktioner. I opgaven kan jeg se udgifterne i forbindelse med bilkøbet, forventninger, forventninger han har, priserne bliver. Og det har jeg så i det her fine skema, hvor der står udgifter, forsikringer, benzin, reparation og service, og så i alt. Og så periode, årligt, halvårligt, månedligt. Og så priserne herude. Den første opgave hedder udfylde en årlig totalomkostning ud fra forsikringen, der er 8.500 kroner om året, reparation og service, der er 1.500 halvårligt, og benzin, der er 600 månedligt. Så har jeg taget de 8.500, som er årligt, for vi skal regne det ud i år, og plusset et halvårligt reparation og service, plus et andet halvårligt reparation og service, fordi det giver et helt år, og lagt dem sammen. Og så nedenunder har jeg jo så mine 600 kroner månedligt, så de har fået et X. Under den, så skulle jeg beskrive en lineær model for de samlede omkostninger som funktion af måneden. Og det er jo så omkostninger i et uvist antal terminer er lige med vores samlede årlige beløb plus benzinen i et uvist antal terminer. I opgave 3, hvis benzinen stiger til 750 kroner månedligt efter 6 måneder, hvad bliver årsudgifterne det år så? Og så har jeg så lavet den her graf, hvor jeg har startet med at sige det første halvår, som var med de 600 månedligt, hvordan den endte med at stige. Og det er jo så for det ene halvdel af året. Og den kan man så se her, den ender med at blive 3.600 på det halve år. Og så her nedenunder, så har jeg så lavet for det næste halvår, som så er med de 750. Så den første startede i 0 og gik til 6 måneder, og den næste starter fra 6 og går til 12 måneder. Og den blev så 9.000 for det sidste halve år. Og så har jeg for det hele halve års udgifter, har jeg så lagt dem sammen, så det bliver 12.600.